Piotr er ude at gå en tur i København, da han møder en af sine nye klassekammerater fra sprogskolen. Hej, Hej, hvordan går det? det går godt. Hvad med dig? Det går også fint. Hvad hedder du? Jeg hedder Piotr. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Polen. Jeg kommer fra Vietnam, og jeg hedder Min. Taler du dansk? Kun lidt. Vi ses i morgen. Hej hej. Hej hej.